Jeg synes, fjernvarmen spiller en helt afgørende rolle. Altså, en af de ting, vi skal nu, er jo elektrificering. Altså, vi skal simpelthen bruge mere af vores grønne strøm andre steder, end vi bruger den i dag. Det er blandt andet i fjernvarmen. Men fjernvarmen spiller jo også en kæmpe rolle i forhold til lagring af energi. Altså, vi har jo i vores fjernvarmenet en unik mulighed for at udligne nogle af de svingninger, der er i produktionen af vind- og solenergi. Så fjernvarmen spiller en meget vigtig rolle, udover for almindelige forbrugere, fordi de får en stabil og billig og grøn varmelevering. Så spiller det også en rolle for resten af systemet, og kan også på den måde være en eksportsucces. Det er helt åbenlyst, at vi skal have fjernet de barrierer, som i dag står i vejen for at få elvarmepumperne ind i fjernvarmen. Derfor har vi også sagt, at elvarmeafgiften skal ned, sådan så det bliver attraktivt at bruge grøn strøm i stedet for sorte brændsler, som man gør nogle steder i dag. Ja, for Socialdemokratiet, der har vi sagt, at vi skal først og fremmest sikre ambitionerne i det her energiforlig. Vi skal sikre, at vi også tager de næste skridt i den grønne omstilling. Og vi vil gerne kigge på afgifter, men vi synes, det er klogt at starte med de afgifter, som handler om at elektrificere der, hvor vi skubber sort energi ud i stedet til gengæld for grøn strøm. Og det er blandt andet transport- og varmesektoren, og derfor så er det der, vi tager fat. Og dernæst så skal vi sikre, at vi har grøn strøm i vores stikkontakter. Og er der så penge til over, så er det jo ikke, fordi vi principielt set har noget imod at sætte andre afgifter ned, men vi synes, man skal gøre det i den rigtige rækkefølge. Jamen, vi siger jo ret klart, at vi er villige til at kigge både på administrative barrierer og på afgifter, som står i vejen for overskudsvarmen. Og i virkeligheden hører jeg ikke regeringen også være så uenige om, at det problem skal løses. Så det håber jeg meget, at vi kan finde løsning på. Faktisk så har jeg jo tidligere kaldt det en skalopgave i det her energiforlig. Der er nogle af de krav, vi stiller i dag, også omkring kraft-varmebindinger og sådan noget, som man med fordel kan kigge på, om stadigvæk er tidssvarende. Men jeg tror, når man begynder at lave om, eksempelvis på tilslutning og forblivelsespligt, så er det meget vigtigt at have samfundsøkonomien for øje, og at man laver nogle analyser, hvor man faktisk ikke kun kigger på, hvad er billigst for den enkelte forbruger på meget kort sigt, men hvad er også billigst for den enkelte forbruger på lang sigt, og hvad er billigst for samfundet. Og derfor er det den måde, at når vi går ind til de forhandlinger, så vil vi have et meget kritisk blik på, i hvilken rækkefølge og i hvilket tempo man laver liberaliseringer, fordi at det skal være noget, der kommer samfundet og den grønne omstilling og den enkelte forbruger til gode. Alle tre ting skal være opfyldt.